Jeg får mere i løn end dig. Hvorfor gør jeg det? Det er fordi, du er chief consultant. Jamen, du er jo senior consultant. Og executive coach. Ja, du har større anciennitet. Nej, jeg blev uddannet efter dig. Du er meget analytisk begavet. Men din spidskompetence er da at gennemskue komplekse sammenhæng. Jo, du er altså god til konfliktstyring. Jamen, kreative læringsprocesser, det er lige dig. Jamen, du har virkelig meget power. Jamen, du har ekstremt meget empati. Så er du nok bare bedre til at forhandle løn. Jeg får egentlig bare den løn, jeg bliver tilbudt. Ja. Yes. Ja, så ved jeg det virkelig ikke.